Jeg er ved det hele. Det? Ja. Familie. Børn. Karriere. Det hele. Det smager mere godt. Vi skal da have vores egen restaurant. Du skal da have din egen stjerne. Du snakker alt for meget om mad, far. Det er også mit arbejde. Du er ikke på arbejde. Skål. For vores nye restaurant. Skål for Maggie. Og for vores fælles drøm. Jeg giver dig 6 måneder, før jeg bringer ud af huset. Torben, ærligt. Jamen, jeg siger, at der er nogen, der skal forberede dem hurtigt. Vi kan ikke bare stå her. Det er hele vores liv, det handler om. Det ved jeg sgu da godt for fanden. Tænker du på børnene, eller hvad? Tænker du på børnene? Vi kan ikke få det hele på én gang. Hvad fanden du snakker om vi? Der er sgu ikke noget vi. Vi? Det eneste, der betyder noget, det er, hvad der er på den fucking tallerken. Thank you.